Når du mister lysten til at vandre, så hører du til. Det var det, min far plejede at sige til mig, da jeg droppede ud af skolen, da jeg stoppede til fodbold, da jeg for anden gang var løbet væk hjemmefra. Det er svært at finde sted at høre til, når man handler impulsivt, når man er styret af en afhængighed. Jeg hører sgu ikke til nogen steder. Skal du have en til med på huset? Oh, nej. Jeg er i bil. Hvad laver du så i hovedet? Jamen det er min bil, der er på værksted, og så tænkte jeg, at jeg ville spare nogle penge, og så bare gå. Der var bare lidt længere, end jeg havde regnet med. Så. Hvad skulle du have lavet på et værksted? Jamen, gearkassen, det er jo slidt op. Altså. Og fik du ikke bare en ven eller nogen til at hente? Det er en lang historie. Okay. Men tak. Skal jeg tak for at samle op? Jeg har faktisk lige noget. Du skal smage her. Sådan der. Yes. Tak, mand. Den vil jeg gemme til senere. Ej, kom nu. Jeg skal lige se, om du kan lide den. Jeg har selv bagt den. Altså, hvis jeg selv skal sige det, så er de ret gode. Så er de gode? Ja. Du har selv bagt dem, siger du? Ja. De er meget gode. Tak for det. Fedt. Og du kan lide. Selvfølgelig. Ja. Hey. Du går nok hurtigt tilbage her. To biler på en dag. Ikke dårligt. Der har vi sådan her.
Det er din Opel. 2002 har ikke kørt så meget. Hvor fandt du den henne? Lige over ved Sølvsbakken. Vores aftale var, at de biler, du skaffede, ikke skulle være for mig. Jeg gad ikke det. For helvede altså. Du skal bare vide, at hvis politiet dukker op her, ja, så er det dig, der bliver hængt ud. Ja, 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 det er fint. Hvad gjorde du med chaufføren? Ja, jeg brugte bare noget gift. Det kan ikke spores. Det er fint nok. Nej, det håber jeg fandme, det ikke kan. Nå. Hænd i penge. Hvorfor stjæler du ikke bare parkerede biler? Det er ikke lige så sjovt. Hvor skal du hen? Jeg skal ind til byen. Jamen, så har vi ind. Fedt. Fedt, du gad at stoppe. Jeg har stået derude i timevis. Hvad laver du også helt herude? Det er en lang historie. Hvad skal du så ind i byen? Jamen, jeg har bare et ærne. Altså, nu er du ikke morder eller sådan noget, vel? Det kan man jo. Det kan man jo aldrig vide. Hvad laver du så her? Jeg har bare været hjemme hos nogle kammerater. Okay. Samler du så dit blaffer op? Nej, det er faktisk første gang. Første gang? Hvad fik det til at samle mig op, så? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg synes, det var det rigtige at gøre. Okay. Men det må vi håbe, det bliver så. Altså, nu er det ikke for at være nederen, men du ligner en, der har ikke set et bad og noget rent tøj i lang tid. Er du i problemer eller noget? Det kan man godt se. Hvilke slags problemer? Det er ikke noget, jeg snakker om. Okay. Du bare sætte mig ind. Hvis du har brug for at snakke om det en dag, så kan du kontakte mig på det her nummer. Så kan vi gå ud og drikke en kop kaffe sammen eller noget. Og hvis du spiller din kort rigtigt, kan du sikkert også få et bad. Tak.
Skal du have noget med? Nej, jeg er ellers tak. Okay. Hvad fanden er sket? Jeg fandt. Hvad siger du? Jeg stiller ikke bil. Hey, vent! Hvad med dine penge? Fuck dine penge. Hvis du går herfra nu, så melder jeg dig til politiet. Ja, så bliver du selv taget. Det er dit ord mod mit. Og det er ikke mig, der er blevet på hænderne. Du har ingen venner eller familie. Uden mig har du ingenting. Hvad vil du have? Kom her, så kører vi en lille tur. Så tager vi lige en snak om din fremtid. Okay. Hvad skete der? Jeg var gammel at stjæle en bil. Han greb mig. Angreb mig. Ender med at stikke ham ned med skruetrækker. For helvede altså. Okay. Det der kommer til at ske nu, det er at nu kører vi tilbage. Og så skaffer du dig af med skruetrækkeren. Og så fra nu af, så holder du dig kun til parkerede biler. Er det en aftale? Jeg skal tage den her. Ja, så. Ja, så. Jamen lad os, jeg har den jo først i morgen, det var det, der var aftalen. Ja, ja. Jeg kan ikke gøre det hurtigt, jeg ved. Altså, vores aftale var 48 timer, det er ikke meget. Det er ikke det. Vi er klar på det. Det er sådan en lille. Hvem er det, der gør? You better run. Det er bare hurtigt, det kan diamonds, everything you touch can be.